Jeg kører på en Salomon 108 Rocker 2. Super fed ski. Glæder mig meget til at prøve den på det her sådan lidt nyfaldet sne. Det er godt nok ved at være et par dage siden, men jeg tror, vi kommer til at finde noget, der er rigtig blødt og rigtig lækkert. Hvad med dig, Sam? Hvad kører du på? Jeg kører på Storm Riders, sådan lidt over mellem, hvad skal man sige, off-piste ski. Som er sådan set rimelig hurtig og rimelig meget flow i alligevel. Så jeg er nok første mand i bunden. Så tager jeg på. Så Sam han er hurtigst nede. Det lyder positivt. Og Martin er lækker at køre på en side stash. Jeg skal have noget K2 side. Det er sgu også fedt. Side stash, den skal hjælpe mig at være min gode ven i dag. Jeg skal få dig sikkert ned. Nå, skal vi begynde at triste ud af? Jo. Jeg må ikke trykke den vej. Ind over skien. Vil du lukke først, Sam? Hvad siger du? Jeg trækker bare ind til sten her. Vi skal bare lidt over for at kunne få farten med til at komme op på ryggen over, ikke? Nul og fuck nu af. Ja, lige så snart jeg kommer ned i bussen, så skriver jeg også en besked. Stå klar. Og ellers så ryger jeg på. Hold nu kæft, man. Det bestemmer du selv, Sam. Jamen, så prøv at tage den vej. Og Tony. Fordi, altså jeg forsøger at mærke, om det er løst. Det ved jeg sgu ikke. Altså, der er jo ikke... Man kan heller ikke rigtig gøre noget ved det, kan man sige. nej, præcis. Altså... Det er bare at lukke det inde, og så lad det give lidt ro. Ja, altså jeg vil nok putte lidt is på, hvis det hæver mere op, tror jeg. Og det kan også bare være vrid. Altså, det kan du sagtens. Men så trækker det bare rigtig meget hasen. Og så gør det nemlig ondt i hasen.
Lige som det er nu, der virker det ikke rigtig som om, der er Nej, noget med nej. Jeg synes ikke, de virker meget løst overhovedet. Men det trækker bare til hasen, og det er derfor, man altid får vildt ondt i hasen. Men det skal bare ro, og så trække det ud. Og noget is. Tror jeg. det ville være dejligt. Jeg har også en gammel skulderskade, hvis det er. Jeg ved ikke så meget om. Så skal jeg op igen. Det bliver straks værd. Ja? Har du siger store muskler? Jamen, jeg synes virkelig, at han har nogle store muskler. Jeg kan ikke få ordentligt fat, når de er så store. Så cut. Nej.